Jeg vil absolut anbefale Arkhus til andre. Helt sikkert. På grund af tillid. Også på grund af, at vi har jeg føler et nært samarbejde. Og det betyder meget for os. Vi vil gerne bygge en helt ny ambulatoriegang. Hvor vi har så nu fået bygget 16 nye ambulatorier. Og i den bygning vil vi også gerne lave noget træning. Vi har et træningscenter, hvor vi laver genoptræning med vores patienter, og det kunne vi også flytte over i den nye bygning. Det første prospekt, som jeg fik fra jer, som jeg gik videre med, det var egentlig vores grundplan, hvordan vi egentlig ville dele det nye hus op. Efter at vi havde pillet det ned, og så opbygningen ville vi have set, at det skulle være sådan og sådan. Så kom Jens tilbage med et udspil, som faktisk gjorde, at vores dagligdag, vores opbygning af det nye, er blevet meget, meget bedre, meget mere effektiv i vores dagligdag derovre, hvor at gangforløbene er blevet anderledes, brandsektionerne er blevet lettere at dele op. Økonomien i det er blevet bedre. Det jeg godt kan lide ved det, det er, hvis jeg ringer til Jens, som har været inde over vores sag, så får jeg en meget hurtig tilbagemelding. Hvis jeg beder om noget tegningsmateriale, så hokus pokus, så er han her. Han er meget hurtigt ude, hvis vi skal ud og gennemgå. Hvis jeg skal lave nogle tegninger over. Hvis der kommer noget ind, så kommer der hurtig respons tilbage fra jer. Hvis jeg kommer med nogle ændringer. Så det har været meget fint. Det skaber jo en stor tryghed for mig, når jeg går igennem projektet med mine håndværkere. Og vi har haft vores byggemøder, hvor Jens også har deltaget. Og i sådan et projekt, som vi har lavet her, den ombygning, vi har lavet, der er jo en del med noget brand. Og der må jeg indrømme, at brandmyndighederne, de sætter nogle store krav, og der har I løst vores problemer. Det har været fint. Vi skal lave meget dokumentation på ganske få ting, altså, men det er jo myndighedserklæringerne, der forlanger det. Og det synes jeg er lidt overraskende, men det har jeg fået fin vejledning igennem, når jeg spurgte ind til det. Jeg har sagt, kan det nu være rigtigt? Hvorfor skal vi gøre det? Jeg synes, at vi bruger for meget økonomi på det, og så har jeg fået en forklaring. Fordi vi skal gøre sådan og sådan og sådan. Og det er jo igen, det er jo derfor, vi bruger jer. Fordi I har indsigt i, hvad vi skal gøre over for myndighederne, for at få vores byggeri godkendt. Og der har jeg jo en gang med at stille nogle spørgsmål, hvor jeg tænker, er det nu nødvendigt? Men det har det så været. Så der har jeg haft nogle gode oplevelser på den måde. Når jeg har været i tvivl, så har jeg fået svar. Og det er nogle svar, jeg også har kunnet gå videre med. Og i sådan et stort byggeri, som vi har været igennem her, så er det vigtigt, at den kommunikation, vi har haft, at den har jeg haft tillid til, så jeg kan gå videre til min ledelse. Sige, at det og det og det bliver vi nødt til, for at vi kommer i hus.